Hej, det er Didi Young, og så er det tid til part 2 i min sommerdagbog. Og i de næste 3 dage er jeg taget til Lund i Sverige, hvor jeg hjælper Per Sandgaard og en masse heste og nogle flere ryttere og springheste, og vi leger og nørder, og der kommer dyrlæge og kiropraktor i morgen, hvor vi også skal lege sammen. Og så er vi så privilegeret, at der er ret stor pressedækning heropfra. Så det er fantastisk. Tak. Jättebra. Manifesterer du ned i din krop, og så er du nervesystemet. Og nervesystemet er sit eget system. Så alle erfaringer om, det går galt, det er nerve, det er jo ikke hovedet. Det er hun slet ikke klog nok til. Mm. Og det er det der med et nyt nu. Så en ny tæmling. Stirrup and weight on the right side. On it was the same here, but I had to put the right hip leg forward on final cut. And that really made also a huge difference, actually. When we come to like doing a half pass to the left, it was just getting so much. Som også beskriver, det er noget, der pludseligt, så siger han, Ditte, kender du noget, du ville være bange for? Tænk, hvis det poppede op. Og nu får jeg jo oversat det som, du ved, den der dåse, hvor der springer en klump op. Yeah. Det er det her ligesom at i gigantes udgave. Det er sådan, der føles af, puff, den popper op, og så bliver han simpelthen så bange. Det er så frygtindbydende af det, og for mig vil det være en klump. Jeg hedder klump, ikke? Så jeg får det vist som en klump, så jeg vitterligt forstår, okay, det her, det kan jeg ikke. Jeg mærker, at jeg får det så, når jeg ser det, så jeg stiller fuldstændig. Jeg mærker ikke så meget flugt, bare en... Ja. Den følelse, vi samler lige nu, ikke? Jamen, det er også, altså, det er jo også en, det er også, det er jo også det der. Altså.